Marcello Bergamo blev startet tilbage i 1978 og har egentlig altid specialiseret sig i italiensk cykeltøj. Vi er fokuseret på at levere teamtøj til både klubber og virksomheder, som har behov for unikt teamtøj. Vi skiller os ud ved at kombinere den høje italienske kvalitet med god funktionalitet, der passer i alt slags vejr. Og alt sammen bliver tilpasset den enkelte kundes behov. Hos os der er der ikke langt fra metervaren på fabrikken til kunderne i Danmark, for Marcello Bergamo ejer selv fabrikken i Castellammare i Italien. Og derfor er vi også meget fleksible, når det kommer til specifikke behov. Hele processen den starter egentlig med, at vi præsenterer nogle forskellige designforslag, der er baseret på jeres ønsker og farver, og det skal selvfølgelig afspejle holdets identitet. Vi arbejder derefter videre med designet, og det gør vi egentlig indtil kunden er 100% tilfreds. Herefter så arrangerer vi en prøveaften, eller vi sender et fitkit ud, så kan alle medlemmer finde den rette størrelse. I mellemtiden så opretter vi altså en teamshop, hvor alle medlemmerne bestiller det tøj, de ønsker og betaler. Og efter 6-8 uger, så er tøjet klar til levering, og det kan enten sendes samlet eller direkte til hver enkelt medlem, alt efter hvad der passer jer bedst. For hos os, der handler det ikke rigtig kun om at levere tøj, men mere om at skabe den her oplevelse og identitet for de hold eller firmaer, som vi arbejder sammen med.